kommer der klar til at gå, så følger I med Flemming. Eller Flemming, så følger vi Flemming, du følger efter dem, de skal selv finde dernede. Jeg skal lige derned, hvor jeg skal. Jamen, det er fint. Har I fundet på en metode? Jeg har bare blevet kendt, ja. Hvad synes du om dagen i dag? Den er meget, meget dejlig. Goddag. Goddag. Hvad, Søren? Goddag. Goddag. Vi kan jo tage en hjælp med. Jeg vil have en kund. Jeg kan ikke passe dem. Det siger vi ikke. Jeg garanterer, 100% er det ikke ubehageligt. Jeg løber frem til hver udtog. Det var det, jeg gjorde. Skal jeg prøve? Det er godt. Jeg står derovre. Jeg vil starte ikke, fordi jeg skal ikke gøre.
Hvis jeg kunne kravle op til, så tror jeg, jeg ville gå udenom. Det der, det tager sgu for lang tid.